Så står vi her på Sankt Hans Torv, og du skal til at høre en fortælling. Jeg hedder Monika, og jeg er fra fortællerprojektet Mundhug. Når vi står her på Sankt Hans Torv og kigger, så er det sådan, at der i hvert fald en gang for et stykke tid siden lå en lejlighed. Lige nede af en smøge, lige nede af en sidegade, og så lige en etage op. Måske var det i stuen, måske var det en hævet stue, at der boede en troldmand. En troldmand, siger I. Ja, måske siger du, måske du er alene om at lytte. Hvem ved? Men en troldmand lige frem. Ja. Jeg er en kvinde lige over de 30, og jeg mener, jeg har mødt en troldmand. Dengang jeg mødte ham, der var jeg meget, meget yngre. Og der var jeg hende den skæve bange pige i hjørnet af den her mystiske lejlighed. I må forstå, at nogle mennesker, de bliver samlet op af mærkelige dyr, der skriger og flyver dem afsted til en anden verden. Nogle vælter ind igennem et spejl, nogle drikker en drik, og nogle går igennem et klædeskab. Men jeg er ikke helt sikker på, hvordan det startede med, at jeg kom derhen. Altså, hvad for en ting, jeg gik igennem, hvad for en portal. Men når jeg står her på Sankt Hans Torv og kigger på den store, mærkelige, okkulte statue, Frimurerlogen har sat op, så har den altid virket som et omdrejningspunkt, som et mærke, som et støtte for det, som et vortex, som en omvendt lynafleder. For vi var mange i den her virkelighed. Det var ikke bare mig og en troldmand. Der var også andre ting, der lå under overfladen. Der hvor der ligger en sandwichbar nede ad en anden sidegade, der lå den hashklub, vi altid gik hen i. Ja, det var en sportsklub med patienter for. Men hvis man lige bankede på, og man skulle ikke engang kunne et specielt bank, så blev man inviteret ind og så den store tv-skærm og PlayStation-version, hvad det nu engang var, lige der i slutningen af 90'erne, i starten af 1000'erne. Funkes, caféen Funkle, som troldmanden forklarede mig det. Han brugte det som omdrejningspunkt, og det gjorde andre også. Den funklende Fes Café, der mødtes folk om dagen og aftalte ting, der skulle bruges her mellem linjerne, imellem brostenene, imellem bygningerne. Måden jeg fandt ud af, at han var en troldmand på, var endnu en af de her dage, hvor jeg sad som den bange, skæve unge pige, der ikke forstod noget, der havde opløst sit sprog og ord for ord pillet betydningen ud af virkeligheden. Hvad betyder hej egentlig, når man tænker over det? For det er også et dyr, og det er også en bevægelse, og det kan også oversættes, og det er 3 bogstaver, og hvem ved? Der var, i al kaoset, så stod han der pludselig der, midt i rummet, i en lang troldmandskåbe, svingede med armene og sagde, her er der sikkert. Jeg har lagt en ring om det. Sådan husker jeg det i hvert fald. Måske sagde han, at han havde sat en firewall op, men en firewall betyder en ring af ild. Og en ring af ild, det måtte selvfølgelig være rundt om her, fordi han lavede den der cirkelbevægelse. Så det er der er trygt, og det var der, jeg fandt ro. Troldmandskåben var lang og blå, og havde sol og måne og stjerner på. Jeg kan ikke huske, om den var lavet af satin eller frotté, men han havde den på uden på sit tøj. Han havde mange trylleformularer. I den her lille toværelses, hvor bagdøren altid var åben, og hvem som helst kom ind. Mange kunstnere, mange musikere, mange hvileløse sjæle, mange hjemløse, der søgte sted at være, som selvfølgelig måtte være, fordi at der var den her beskyttende ring af ild om. Han kunne en formular, som han kaldte det, eller som jeg måske kaldte det. Han proklamerede flere gange, som han sad der med en kæmpe joint. Jeg ryger ikke for at blive skæv. Jeg ryger for, at der er nok i luften. Så selv de folk, der bare kom for idéer, høre på hans luftkasteller, bygge et teater af frivillige til 50 optrædende, som skulle turnere landet rundt og sørge for, at alle, der ønskede sig noget, de kunne blive det, de ville inden for den branche.
De sad der i deres pæne tøj og fik mere og mere slørede blikke. Og så var det, at de så ham, eller han så dem. Og så var det, at de så, hvordan han talte til dem. I den her lejlighed uden anden møbler end en 2-personers dobbeltmadras og et fjernsyn, en lille reol med nogle bøger, Sisyfos-myten, liggende ude på det lille Nørrebro-toilet, og et lille rum med poser med tøj, og en af de der, en af de der brusekabiner, som man bare sætter op, som skabte lidt fugt i det, han kaldte backstage. Inde i frontstage, hvor sengen var, stod der digte på alle væggene. 4 rækker af digte skrevet med sprittus i forskellige farver ned. Alle sammen skrevet til dig. Du forstår, at du kan bryde igennem virkeligheden. Du forstår, at du kan finde en vej. Jeg står her ved siden af dig, og vi finder vejen sammen. Jeg husker en af sætningerne, som også var skrevet til dig. Jeg lover dig at køkkendanse. Det er en af de ting, der stadigvæk sidder med mig. Jeg ved ikke, om jeg har køkkendanse endnu, men jeg tror, det er noget med at vaske op og stege spejlæg sammen med en anden på meget lidt plads. Han lærte mig 2 trylleformularer. Det at lytte efter, når folk sukker, fordi et suk er det samme som et ja. Han lærte mig at snakke ud i luften, fordi det gør, at alle tror, at man snakker hemmeligt til dem. Han proklamerede tit ud i luften, og jeg så det virkede, for jeg vidste, at han også talte til mig. Dengang. Den lejlighed, den findes. Om væggen er sikkert malet over, men et sted ned ad en sidegade, så er der digte bag ny maling. Der er resterne i væggene. Da jeg sidste gang fik en ny lejlighed, så skrev jeg digte på mine døre. De er ikke skrevet til dig, men det er en rest. Om Frankenstein, hvis sorg heles. Om Gud, som skriver elementerne på tavler og sender dem ud til verdenshjørnerne. Om den gamle Ahasverus, som tager sin vandringsdrev og drager alene ud i natten. Og hver eneste gang jeg står her på Sankt Hans Torv, så kigger jeg på den store statue, som så i så mange uger og måneder, måske år, var et vortex, som samlede os imellem linjerne. Og så tænker jeg på, at der engang boede en troldmand lige ned om hjørnet.